like a mouse. Det er epic. Jeg fik ikke ordentligt ved. Det er bare lige der rent, at det stod. Og den bliver bare ved. Det bliver lidt døren. Den holder ved. Ej, det kan vi sgu da høre. Den kører, den har kørt næsten en minut nu. 47 sekunder.